Det her alene hjemme issues, det skal vi jo som sagt træne, når vi ikke har brug for det. Og hvis I kan se Wendy nu her, så står hun og venter på, at jeg har nogle godbidder her. Jeg har selvfølgelig også nogle godbidder i tasken, og hun ved godt, hvad det her det går ud på, og det er nogen, hun skal have. I bund og grund så handler det her om, at det er, at vi skal træne alene hjemme, når vi ikke har brug for det. Og det vil sige, nu træner jeg alene hjemme, mens jeg er hjemme, og det kan jo lyde helt åndssvagt. Men det er det ikke, fordi vi kan også bruge det her til, at når der kommer gæster, og hvis vores valp er, du ved, og overexcited. Du kan se, hun går selv herind i det her rum her, frem og tilbage. Hun siger, ja, det er der, det ender. Ja, det er der, det ender. Og det skal jo være et godt sted. Men det der, det vi gør, det I kan se, vi har ikke nogen dør på. Vi har bare sådan en børnegitterdør her. Sådan en her. Og nu tager jeg hende herind og siger, Wendy, kom. Så går hun herind. Det jeg gør nu, det er, at der er jo et rum her, hvor hun kan ligge med tæppe, og du ved, det er bare entréen i den anden ende, end den vi bruger. Så smider jeg nogle godbidder her på gulvet, nogle rigtig gode nogle, knækker den her over også, smider den ned, og smider en masse andre godbidder på gulvet. Sådan der. Det jeg så gør nu, det er, at jeg går egentlig bare ud, jeg gør ikke noget ved det, altså jeg laver ikke en historie ud af det. Jeg ved ikke, om I kan se hende derinde, men hun går lidt og tykker på det der. Grunden til, altså hvornår gør jeg det? Hvornår gør jeg det her? Det gør jeg simpelthen, når jeg ikke har brug for det. Jeg kan lige sætte mig ned her. Det gør jeg, når jeg ikke har brug for det, men jeg gør det også, fordi vi har været ude at træne. Vi har faktisk været ude at filme, bortset fra det. Og det bliver hun jo også træt af. Altså ikke af at filme, men hun bruger hjernekapacitet og bliver egentlig træt. Så det jeg gør, det er, at jeg udnytter jo selvfølgelig, at hun rent faktisk er træt. Op i hjernen, fordi hun har brugt hovedet. Så nu udnytter jeg, at hun egentlig bare skal lægge sig ned og slappe af og sove. Det kan godt være, at jeres, og det gjorde hun også i starten, du ved, begyndte at pive og sådan noget. Men det jeg ikke gør, det er, at jeg går ikke væk fra hende. Andet, altså jeg går ikke væk. I kan se, der er jo det der gitter her, børnegitter der. Og det er der så også over, sjovt nok herovre i den anden ende. Hvis I kigger her, der er også et børnegitter her. Og der er så kontoret herinde. Så det hun kan, det er, at hun kan sidde der. Hun kan sidde derinde, kigge, og så er jeg herude. Det vil sige, at jeg går helt herud. Nu kan jeg tage min godbidder af, som skal med ud i entréen. Nu ligger jeg lige her. Men så, det vil sige, at jeg er her. Men hun er alene hjemme nu. Fordi hun siger, det gjorde det i starten, og det vil det jeres valg også gøre. Og siger, jeg vil lige piv, piv, piv. Og der skal I altså ignorere den. Det vil sige, I kigger ikke på hunden. Når vi ignorerer, så kigger vi ikke på hunden. Vi siger ikke noget, og vi rører ikke ved den. Og vi korrigerer den heller ikke. Altså, vi gør ingenting. I må bare ikke kigge på den. I må ikke sige, hold nu op, lad nu være, og alt det der. Lad nu være at sige noget. Lad være at kigge på den. Hvis du kigger, så er det en slags indkald. Det er jo en kontakt. Det er jo det, vi går og træner. Det er jo, at du kigger på mig, du ved. Så er der kontakt, så skal vi noget. Når jeg så ikke kigger, og hun ikke kan tænde mig, altså på kontakten, jamen, så til sidst så opgiver de og siger, nå, okay, nå, ved du hvad, jeg er jo også træt. Så jeg lægger mig ned og sover. Lige nu hygger hun sig jo helt. Fabelagtigt, kan I se derinde. Jeg kan se en her, at hun hygger sig helt, hvis I kigger ned i hjørnet der, hvor hun sidder dernede. Det, sådan der. Og så tykker hun på de der tykke ben. Og det vil sige, at vi gør ikke noget ved det. Det er jo ikke en sjov sted at være lige nu. Og så kan man sige, hvad så, når det er, at den er færdig med alle de godbidder? Jamen, jeg ved, at Wendy, fordi hun er så stærk i det nu, at hun vil bare sige, nå okay, ved du, så går jeg op, og så ligger jeg mig enten i den kurv eller den anden kurv, tager mig lige en tår vand, og så ligger mig et eller andet. Ikke? Og det jeg gør, det er, at jeg går egentlig bare væk, og egentlig bare er der, som jeg gør nu. Går jeg herud, så er jeg ude i køkkenet, og det betyder jo ikke, at hun kan se mig hele tiden. Det betyder, at hun kan høre mig, ligesom I heller ikke kan se mig nu, når jeg går herhen og sidder ved bordet og laver mig en kop kaffe. Og sidder her, men hun kan høre os, og det er også fint. Og en gang imellem, så går vi også bare ud, smækker døren, du ved, så hun kan høre, nå, sådan og sådan og sådan. Og det er den måde, vi lærer dem at være alene på. Altså alene hjemme. Og det er super praktisk også, hvis I skal have gæster. Hvis I skal have gæster, og så, at I ikke lukker døren. Altså, I skal ikke lukke noget i entréen, og så døren lukket. Fordi det svarer til, at hunden, den ved ikke, hvad der sker. Den kan godt høre det, men den kan ikke se det. Endelig så må hunden gerne se, hvad det er, der sker. Hvad er, når man, de er der,
og det er ikke noget for mig. Vi skal, altså, jo, det er det jo så. Men hvis det, I har en for urolig hund, inden at I får trænet alle de her ting, ikke? Altså i startsfasen, inden at det er, at valpen egentlig kan være med og sige, du skal sætte dig her, skat, læg dig her på dit tæppe, bare være og alle de her ting. Så gæsterne også ikke kommer til at lave fejl, fordi det er nogle af de værste syndere for os alle sammen, for os, der prøver at opdrage hund. Det er jo egentlig vores gæster. Sådan, åh, den er sød. Og så belønner de alle de ting, som vi ikke vil have, som I så skal kæmpe med bagefter, ikke? Så det kan godt være en god idé at gøre det her. Jeg gør det egentlig altid. Jeg tænker egentlig ikke rigtig over det, men nu har jeg lavet videoen, fordi at vi blev spurgt så mange gange, Henrik, hvordan gør du? Men det er sådan, jeg træner alene hjemme. Det er ikke det der med bare smide ned på gulvet og gå ud og alle mulige andre. Nej, hun kan høre os, og hun er alene hjemme. Det vil så sige, at hun kan finde ro i sin egen sjæl, i sin egen... Slap af, bare vær der. Udnytte situationen, læg dig ned og sov, skat. Og det vil de så gøre. Det vil de gøre på den lange bane. Så det er sådan, at man egentlig træner alene hjemme i min verden. Du kan jo ikke gå på direkte og sige, ved du hvad, vi har 14 dages ferie, nu er vi sammen med hunden, og køber du en hundevalp, så har du den, så er du sammen med den i 14 dage. Og så bliver det mandag morgen, så skal du på arbejde, og så skal den være alene hjemme. Nej, sådan fungerer det ikke. I skal have trænet alt det her, mens I har tid, og mens den ikke skal være alene. Så bliver der ikke nogen problemer ud af det. Overhovedet. Jeg har aldrig oplevet det med en eneste hund, når jeg har trænet det her. Ikke af min egen, ikke af nogen af jeres. De vender sig meget hurtigt til, at det er sådan, det gør. Vi træner også nogle af jeres hunde alene hjemme på den her måde, her hos os. Så det er måden at gøre det på. Det kan godt være, de piver. Det kan godt være, at de piver, og vov, og du kan bare ikke høre det. Man bliver immun over for det. Til sidst siger de, jeg kan slet ikke høre det. Fordi, når jeg siger, at jeg bliver immun, så er det fordi, at jeg ved jo, at det virker ikke at sige noget. At kigge på hunden, eller røre ved hunden. Det hjælper ikke. Det er andet, det hjælper. Den stopper. Hunde gør ting, der kan betale sig, og holder op med at gøre ting, der ikke kan betale sig. Og hvis det ikke kan betale sig at få kontakt med mig ved at krasse, ved at galve, pive, jamen så stopper den. Og det man så kan, det er, at man kan, når man går derhen, hvis nu hunden den stopper på et eller andet tidspunkt, så kan man give dem de her surprise gode videre, så kan man lige bare smide nogen ind. Du skal ikke stå og sige, at du har også været længe alene og alt muligt andet. Nej, bare gå hen, tag en håndfuld, bare smid dig ind, og så er det, og så gå igen. Men du kan først gøre det, når at hunden tier stille, ikke et sekund før. Så god alene hjemmetræning til jer. Så vil jeg lige putte sove min lille valp her, fordi hun er jo ikke færdig med alt det her. Og det er jo noget pjat det her, ikke? Fordi det er jo bare æggestokke, ikke? Altså mine æggestokke, men sådan er det jo også en gang imellem. Og sige til hende, kan du sove godt, skat? Ja, det er godt. Så siger hun, ja, men jeg skal lige have resten af... At bøjserne er med, eller popcorn, eller hvordan det er, hun opfatter det, ikke? Så det er det. Men det er jo fordi, at hun har fundet systemet her. Så det er det. Så jeg vil bare sige, god træning til jer derude. Det her, det virker, og det kan I gøre på en lille uges tid, så fungerer det også for jer.